Vi ligger jo lige midt i Nationalpark Mols Bjerge, ikke? Og vi har jo vi har alt udenfor. Der er så mange ting at se her, så en uge er jo ikke nok. Og så får man jo fantastisk god mad også. Så det er helt klart et besøg værd. Det er simpelthen et af de smukkeste steder i landet. Naturen. Og hvis man ikke kan lide natur og mad, så skal man lade med at komme herud på Fuglsøcenteret. Der er ufattelig smukt, og jeg tror, man skal opleve det, før man tror på det. Førhen var det et idrætscenter og et kursuscenter. I dag er det et hotel. Og det vil sige, at man kan gå herind, og man kan også få en frokost. Man kan få et stjerneskud til frokost. Vi fanger ikke selv fiskene endnu, men det kommer. Det er et køkken i bevægelse, vil jeg sige. Altså, vi laver alt muligt. Altså, det er lige fra lejerskolemad, hvor vi laver lasagne og pizza, og til gourmetmad. Vi laver store konferencer med der. Vi har bryllupper og konfirmationer og tema. Alt muligt. Dengang vi skulle åbne hotellet, der var vi lidt i tvivl om, hvordan kan vi adskille os fra andre? Fordi hvad kan vi gøre for at lave en total oplevelse? Og der startede vi så med akustiske koncerter, og i starten var der ikke ret mange gæster, og nu er de udsolgt. De sidste to år, der har været udsolgt til alle koncerter. Og det kan være Lis Sørensen, Sebastian har vi haft, det her Sanne Samuelsen osv. Der er rigtig mange gode kunstnere. Og oplevelsen er total. Man kommer, tjekker ind på sit værelse, går op og spiser en god gourmetmiddag, hører koncerten. Overnatter selvfølgelig på hotel bagefter. Så man får hele oplevelsen igennem. Man behøver heller ikke køre hjem bagefter. Her har vi en laks, som vi har rimmet natten over med sukker og havsalt. Så har vi så varm røget den, sådan nænsomt. Stille og roligt har den stået og putret lidt. Den er på lidt sprøde salater. Så har vi lavet en dill-emulsion. Det vil sige, at vi har taget dill, og så varme op til de der 273 grader. Så vi blendet den rigtig fint i sådan en termomixer, vi har. Det er blandt andet også der, den er varmet op. Så har vi kølet olien af, og så har vi simpelthen lavet en mayonnaise af den. Så det smager fantastisk godt. Vi har opnået en ret stor succes med private fester. Førhen har stedet ikke haft fester. Men det har vi slået os ind på, og vi har cirka 100 fester om året. Og Mathilde L. Det er altså guldbryllupper, konfirmationer, bryllupper, 50 års fødselsdag, runde fødselsdag selvfølgelig også. Og det er fordi, at når man holder en fest herude, for det første får man god mad. Hvis man har børn med, og der er rigtig mange, der har børn med, så kan de gå ned i hallerne og lege, og spiller badminton eller bordtennis og sådan noget. Eller render ud i naturen. Så vi har rigtig stor succes med det her. Hvad er vi specielt gode til? Vi er gode til at køre mange selskaber på én gang. Det er vi rigtig top gode til, faktisk. Jeg synes selv, at vi er gode til at skabe oplevelser i området. Man kan bo her en 4-5 dage, og så kan man tage ud og se noget hver dag, faktisk. Man kan gå ud og spille golf, man kan gå ud og spille tennis, og det er alt sammen gratis, når man bor her. Centeret er jo placeret mod øst, så vi har morgensolen indtil den står syd på himlen. Jo. Så hele morgenen er faktisk ildrød her om forår og efterår, så der er fantastisk flot. Hvad der er fedt ved Djursland? Jamen det er jo helt klart menneskerne, der bor der. Og så beliggenheden. Det er jo et super flot område. Hvis man kigger derover, så har vi jo Ebeltoft og færgelejet lige ved siden af. Og det er den, der sejler til Sjælland selvfølgelig. Syd for os her, der har vi Helgenæs, som er en halvø. Den er desværre ikke en del af naturparken, men stedet er utroligt smukt derude. Og den vej over har vi vores 9-hullers golfbane. Der ligger 4 hektar jord derude. Vi har alle vores værelser og sommerhus, og vi har også nogle feriehus til udlejning. Vi er ret store, så vi kan faktisk klare at have 550 mennesker i gang.
vi har sådan en ånd, der hedder Fuglsørenen. Hvor vi... man kan faktisk godt gå og have det rigtig sjovt, samtidig med, at man laver mad. Det mener jeg, at man kan smage, når man kommer her. At der er en masse kærlighed i det. Det er det, man laver. Går og passer på hinanden og har et skægt, og så beskæftiger sig med noget, man rigtig brænder for. Det er simpelthen vejen til lykke, hvis du spørger mig. Vi kan utrolig mange ting herude, men jeg synes egentlig, det i bund og grund handler om at nyde naturen. Tag morgenkaffen, gå en tur heroppe på højen, sæt sig og nyd solopgangen, og det hele er rødt og den totale stillhed. Det synes jeg er unikt. Det er sådan lidt oplevelse for livet.